Vi skal bevise, at længden af en vektor i rummet med koordinatsættet A1, A2, A3 er givet ved kvadratroden af summen af koordinaterne sat i n. Vi starter med at illustrere vores vektor som en stedvektor, der går fra punktet origo eller punktet 0 til punktet A. Og hvordan finder vi så længden af den? Jo, vi kunne forestille os, at linjestykket her er hypotenusen i en retvinklet trekant. I så fald vil vi kunne bruge Pythagoras sætning, der siger, at den ene katete, som i vores tilfælde går fra O til B, sat i n, plus den anden katete, som her går fra A til B, sat i n, vil være lig med vores vektors længde sat i n. Og vi kunne jo egentlig lige så godt have tegnet den her trekant fra A til E og fra E til origo og op igen. For den her side er jo sådan set fuldstændig magen til den her side. Og det smarte ved at gøre det sådan, vil være, at vi allerede kender afstanden fra O til E. For den er jo givet ved vores z-koordinat. Det er jo A3. Så nu mangler vi altså bare at finde afstanden fra O til B. Hvordan gør vi så det? Jo, vi benytter os af samme trick. Vi forestiller os, at linjestykket O til B er hypotenusen i en retvinklet trekant. I så fald vil vores ene katete bestå af afstanden fra origo til C, og den kender vi jo også allerede, for den er jo givet ved vores y-koordinat. Og den anden katete vil gå fra C til B. Og ligesom før vil vi lige så godt kunne have tegnet trekanten fra B til D og D til origo og tilbage igen. For den her side er fuldstændig magen til den her side. Og vi kender jo allerede afstanden fra origo til D, for den er givet via vores x-koordinat A1. Så nu har vi altså en formel eller en ligning for afstanden eller længden af O til B i n. Og hvis vi sætter det ind i vores oprindelige ligning heroppe, så får vi, at længden af OA i n er lig med OB i n, som var det samme som OC i n, altså vores y-koordinat sat i n, plus OD i n, som var det samme som vores x-koordinat i n, plus OE i n, som altså var det samme som vores z-koordinat i n. Eftersom det blot er summen af koordinaterne her, så kan vi bytte rundt på dem, som vi lyster, uden at det påvirker det endelige resultat. Den følger den kommutative lov. Så det har altså ingen betydning, hvilken rækkefølge vi sætter dem her i. Hvis vi lige prøver at renskrive det en gang, jamen så har vi altså, at vores OD i n, jamen det var det samme som vores x-koordinat A1 i n. OC i n, det var det samme som vores y-koordinat A2 i n. Og OE i n, der skulle have stået i n her. OE i n var det samme som vores x-koordinat A3 i n. Og hvis vi sætter det ind i formlen her, jamen så får vi, at længden af OA i n er det samme som længden af vores vektor i n. Det er lig med summen af vores koordinater i n. Og hvis vi så gerne vil finde længden, som ikke er i n, hvis vi gerne vil fjerne det her i anden tegn, så tager vi kvadratroden på begge sider af lighedstegnet, og så får vi længden af vores vektor er lig med kvadratroden af summen af koordinaterne i n.